Hey guys, eller bare hej venner. Hvad skal jeg lave? Jeg har det piskedeligt, og som I kan se her, så udenfor, og undskyld, jeg har sådan glemt der, men ja, så har vi en lille springvand der. Og der er bare lige en lille kedelig rundvisning derovre. Ja, ved der. Ja, over ved springvandet. Tager lige. Undskyld, at kameraet er stort, men de er på iPad. Ja, det der er faktisk en springvand. Okay. Jeg skal tage billeder om sådan. Fuck, hvor lort. Undskyld mit sprog i dag, men fordi jeg er lidt mukken. Eller ikke mukken. Bare lidt irriteret i dag, og undskyld for mit hår. Jeg har noget lortedag. Nej! Som I kan se her, jeg er på iPhone. Jeg ved ikke, om I kan se det. Lad den skrive noget i kommentaren, hvad jeg skal lave. Altså, ja, find på nogle idéer, så ja. Og i næste video, der ved jeg ikke. Jeg finder nok på noget, men hej hej!